Nu vil jeg prøve at vise, hvordan man selv kan måle, hvor meget luft, der kommer ud af stussen. Nu er vi inde i huset. Her sidder stussen, hvor det blæser luften ind. Jeg laver den ene måling, hvor den er taget af. Hvis der så er nogle ujævnheder i væggen, så kan man kompensere og sørge for, at der ikke trækker luft forbi, lige ved at sætte et stykke skumgummi på, med et hul, der i hvert fald er lige så stort som udblæsningshullet. Så kan jeg nemlig sætte denne pose på her, som er sat på en spand, ganske almindelig malespand, eller hvad man nu kan finde, hvor der lige er lavet et hul i bunden, der så kan dække over hullet her. Sådan. Her ser man igen altså en spand med hul i, som er så sat fast med tape omkring spandet af den her store pose. Den 4 meter lang pose, man kan hente på et hvert renseri. Den sætter jeg nu her på, der hvor, mens solfangeren kører, så kommer der jo luft ud af stussen her. Så lægger jeg lige posen ned, og så prøv at se, hvad der sker her. Der trykker jeg ind mod her. Og så alt efter, hvor mange, så mærker man, hvor mange sekunder. Sådan, så den blæst op. Og i en sådan pose, der er for hver 10 cm, der er 12 liter luft. Og det vil sige, når den så er næsten 4 meter lang, så er der altså lidt over 400 liter luft i den. Og så kan man lave et lille regnestykke på, hvor meget der kommer ud i timen. Tak.